Jeg tror nu, det er den rigtige, at få fat i. Ja. Men ellers skal du også lige prøve at måle på den anden side, hvor meget vækstspænding der er. Ja, men der er kun jævn spænding på den ene pol. Ja. Ja, men jeg kan se, sikringen den ser stadigvæk, at gnister derinde. Ja, så er det jo nok ikke. Så den skal lige renses. Så trækker jeg lige stikket. Ja. Det er så nok lige når man trækker stikket ud, så kommer der lige en Ja, men det kunne godt tyde på, at der er spænding, men ikke, der er for lidt. Der er ikke nok til, at den kan slå i gang. Men det kan sagtens enten en af dem der, eller også, der er nogle af de kondensatorer, der ser nedenunder, afkoblende kondensatorer og sådan noget, at de bruger for meget strøm. Ja. Så spændingen den er ikke. Ja. Nej, jeg tror den er 6005, så skulle den være fra 59. Men hvad står der på diagrammet? Nej, ved I hvad? Der står 59. Den sikring derinde, det er sgu hovedsikringen. Nå. Hvad for en? Den derinde. Det er 1,5 ampere. Ja, fordi der er ikke Det er nogen... den anden hoved, det er... Ja, noget. men hovedsikringen... Prøv lige tæt igen. Ja, jeg må lige sige, hovedsikringen, altså det er kun til en udspænding, altså der er ikke nogen sikring på glødet. Nej, okay. Så det er kun til en udspænding. Ja. Og det sidder simpelthen lige efter afbryderen. Nu prøver jeg at sætte spænding på. Ja. Og så skal du være på vekslen. Ikke? Nej, nu vil jeg prøve at måle på den anden sikring. På den der 1,5 ampere? Nej, på 0,4. Den der. Det er nemlig den der, ja. Ja, og der skal der være... Kan jeg lige stå og se nu. Ja, jamen der skal der være... Jeg ved ikke, hvad der er plus 4 den er. Men det er... 115 volt. Ja, det er jo så vidt. Ja, det er. Men den kommer jo også igen med en anden. Prøv lige, fordi jeg stoler ikke helt på den her trafo her. Prøv lige at gå hen og måle. Jeg vil lige måle på 1,5 ampere sikringen. Hvor meget mellem den og stik, hvor meget vekselspænding der er på indgangen. 240 volt. 240, det er godt. Så det er nok. Nej. Men så nej, det er jo sikringen, jeg vil have til. Ja. Ja, men det er jo for at måle om, hvad trafoen den giver. Ja. Og hvad så på den anden side af sikringen? Jamen det her, det er direkte på 220 volt ledningen. Nå, godt. Ja, men kan du finde den 1,5 ampere sikring? Ja, det kan. Fordi så prøv at måle på begge sider af. For der kan godt være